Velkommen til en uge i mit liv. Jeg starter morgen med en dejlig, stor tår vand. #fitnessinfluencer. Så tænder jeg lige min ovn. Og tænder nogle dejlige stearinlys. For at skabe en hyggelig stemning. Så mediterer jeg til noget kristen musik, bare lige 7 minutter, og laver dejlig kaffe til Lassefar, som han får på sengen hver dag. Så skriver jeg i min journal, min dagbog, og drikker mig en dejlig kop tør mental load med havremælk. Så ser jeg YouTube og tager min dej ud af køleskabet. Se hvor flot den er med luftbobler. Så skal jeg have dejen ud, og jeg skærer mine boller. Og sætter dem ind i ovnen. Og efter 12 minutter er de færdige. Wow, hvor er de bare flotte. Med surdej, selvfølgelig. Så smører jeg madpakke med min gigantiske peanut butter. Det skal jo gøres hver dag som husmor. Så kører jeg i skole, eller cykler i skole, i mit flotte outfit. Og da jeg kommer hjem, rydder jeg lige op efter morgenmaden. Så laver jeg min egen morgenmad, en laksemad med veganske laks fra Lidl. Så ser jeg YouTube og skriver med mine venner. Så blev det fredag igen. Skål i kaffe. Jeg havde jo en challenge med mig selv her i januar, at jeg skulle spare penge. Hvor at jeg skulle prøve at have nogle no-spend days. Det vil sige dage, hvor man ikke bruger penge. Og det er ikke gået så godt. Jeg tror, jeg har haft 4 dage indtil videre, hvor vi ikke har brugt penge. Ja. Men jeg har jo været på SU i 11 år. Og så har jeg været studerende i 5 år uden SU. Så jeg burde være ekspert i at spare. Men det er jeg ikke. Men jeg øver mig, og hvis man øver sig på noget, så bliver man god til det. I weekenden var jeg på arbejde som kirkesanger i mit flotte tøj. Så har jeg naturligt fået laks, rejer og kaviar og en fiskefilet fra Lidl. Lad os lave et vegansk stjerneskud sammen. Vi starter med lidt brød med naturlig smørbar. Så har vi en fiskefilet fra Lidl, vegansk. Og lidt røget leks. Så skal vi have rejer på. Prøv at se, hvor meget det ligner ægte rejer. Wow. Og så lidt vegansk kaviar. Skaldyrsdressing. Lavet på sojayoghurt. Asparges. Og lidt dild. Velbekomme. Mange har spurgt, hvorfor skal veganske produkter ligne kød og smage af kød? Og til det vil jeg gerne spørge, hvorfor skal jeres kød smage af grøntsager?
marinade, krydderier putter I på, som er veganske. Der er ikke ret meget kød, der smager af kød. Det meste, i hvert fald forarbejdet kød, det smager af salt og peber og krydderier og af røg. Så ja, jeg spørger bare, hvorfor skal jeres kød smøres ind i grøntsager, før I kan lide det? Hvorfor må veganske produkter ikke ligne kød? Det skader jo ikke nogen. Jeg ved godt, vi siger, at de veganske køderstatninger er ultra forarbejdet, og det er bare farligt, og det giver kræft. Det tror jeg nu ikke. Men det giver dig ikke forhøjet kolesteroltal. Det giver dig ikke overforkalkning og hjertekarsygdommen. Så det er jo win-win, som man siger. Jeg er ikke ernæringsekspert. Alt er tilladt, men ikke alt gavner. Det vil heller ikke være sundhedsfascister. Det skal også være sjovt at leve. Skal vi blive enige om, at hvis I fortsætter med at smøre jeres kød ind i grøntsager, så spiser jeg min køderstatning i fred. I søndags var vi ude ved den her skønne møllesø. Og så fandt vi kærlighedsbænken. Og Eva tog et billede af os. Vi så en sort svane. Mange har spurgt, om de må få min opskrift på nemme boller. Men at dele links på YouTube er et privilegie, man ikke bare lige får. Så husk at like og subscribe, så kan I måske få min opskrift lidt senere. Vi ses i næste uge.